Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det torsdag den 15. juni 2023. Og når I ser den her video, så er jeg højst sandsynligt i et fly på vej til USA. Jeg glæder mig så meget, men jeg har filmet en masse videoer her, imens jeg kommer til at være ude at rejse, så der stadig kommer en video op hver mandag. Yay! I hvert fald i dag, der bliver det en mega hyggelig vlog, og jeg skal alt muligt mega hyggeligt sammen med Katrina, faktisk. Eller skulle jeg kalde hende Myrna? Vi skal i hvert fald en masse hyggelige ting, så jeg tænker bare, at jeg vil vlogge og tage jer med på dagen i dag. Jeg vågnede lidt over 8, og jeg har nu ligget og hygget mig i en time. Men jeg tænker lige, at jeg vil hoppe ind på min computer, fordi at der lige er nogle ting, jeg skal få ordnet. Grundet, at jeg har købt nogle flybilletter fra Singapore hjem til Danmark, igennem Momondo, men man kommer ind på sådan en hjemmeside, ekstern hjemmeside, hvor man så skal købe dem. Og de har trukket mine penge og alt det der, men jeg har bare ikke fået sådan en bekræftelse. Jeg har fået en bookingbekræftelse, men jeg har ikke fået en bekræftelse og sådan en reference, booking reference fra flyselskabet. Og de var sådan, at det er fordi, de flyselskabet først skal godkende det, men der er gået virkelig lang tid nu. Altså sådan, jeg skal lige se, hvornår fanden var det, jeg bookede. 8. juni. Hvilket er en uge siden. Oh my god, så ringer jeg til dem. De har trukket penge. Hvor våger de? DTF Travels. Velkommen til DTF Travel kundeservice. Hallo? DTF Travels, du snakker med Oliver. Har du snakket med Louise? Jeg bookede en flyrejse fra Singapore til København her for en uge siden, og jeg har stadig ikke modtaget, altså jeg har trukket pengene, men jeg har stadig ikke modtaget min booking reference fra Louise, jeg ser på alt det er, som det skal være. Okay, tusind tak. Tak for det. Det var så lidt. Hej. Hallo, mand. Fuck for godt. Ja. Ej, jeg elsker, der alt bare sådan går som smurt. Og jeg føler altid, der sådan er lidt drama kaos, når man køber en masse flybilletter. By the way, hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, så er det fordi, at jeg skal ud og rejse en masse her i juli måned. Jeg skal være væk i sådan over en måned. Jeg skal blandt andet til USA, Bali, Vietnam, Singapore og så hjem til Danmark. I nat, der drømte jeg sådan der, at vi var kommet tilbage til Danmark. Ej, det var så sygt, jeg skal først ringe til ham. Kom nu. Yay! Yeah. Klokken den er blevet 10:45, og jeg sidder lige og snakker med min kæreste. Vil du sige hej? Det var bare en virkelig sødt hej. Jeg har lige lavet en portion skyr. Prøv lige at se, hvad det luksus er. Skyr med granola, blåbær. Og ja, det er det. Klokken er blevet 13 nu, og jeg har faktisk bare siddet ved min computer og lavet computerarbejde. Jeg har så meget her for tiden, fordi jeg arbejder tredobbelt, fordi at jeg planlægger så meget arbejde. Eller ikke arbejde, men sådan, du ved, jeg planlægger videoer og sådan noget der, til når jeg er ude at rejse. Og der er også nogle kampagner og en masse datoer og information og alt muligt, som skal holdes styrs på. Samtidig med, at jeg normalt arbejder og også skal arbejde her, selvom jeg er hjemme, så skal jeg sådan... Ja, det er for sygt. Men nu har jeg lige sagt til mig selv, at nu stopper jeg, fordi jeg skal til at gøre mig klar. Jeg skal nemlig til at gøre mig klar til at gå ud af døren, fordi at jeg skal være til det der event om en time. Så jeg tænker, at jeg vil hoppe i noget tøj og få lagt noget makeup og sådan noget, men først vil jeg lige skylle mit ansigt. Det er slet ikke gjort i dag. Og til min moisturizing cream, der bruger jeg den her fra La Mer. Det er sådan en rigtig tyk creme, som man sådan skal varme op i sine hænder sådan her, fordi så aktiverer man alle de vitaminer og sådan noget, der er i den. Den er bare virkelig dejlig fugtgivende. Og så er jeg også begyndt at bruge sådan en vitamin C serum. Den her er fra det her Maria Badescu. Og så vil jeg også lige børste mine tænder, fordi det har jeg heller ikke lige fået gjort endnu. Jeg skal også lige finde et outfit til i dag. Det er sådan lidt sjovt, fordi det er overskyet i dag, og det har det bare ikke været vildt langt, altså virkelig mange dage, det har været så godt vejr. Men det er sådan lidt halv overskyet, altså der kommer ikke sådan direkte sollys noget, men der er stadig sådan lidt blå himmel. Der står det 22 grader, men det bliver 24 grader, shit. Jeg tror måske bare, jeg tager det samme på, som jeg havde på i går. Jeg havde et så flot outfit på. Det bestod af sådan nogle lidt baggy bukser og så sådan en hvid blonde top. Jeg kan lige tage det på, så kan I se det. Det er det her outfit, jeg havde på i går. Jeg synes i hvert fald, at sådan toppen her og sådan noget vildt pæn. Den er by the way fra Envy, og de her lidt sådan baggy lyse bukser, de er fra Gina Tricot. Men jeg tror desværre ikke, man kan få dem længere, fordi det er den model, der hedder Daddy Jeans. Og jeg tror desværre ikke, de laver dem længere. Men jeg har faktisk overvejet sådan nogle andre bukser på, som jeg synes kunne være ret sejt. Som er de her sådan cargo store bukser. Det tror jeg faktisk, jeg gør. Bare lige for sådan at tage noget lidt andet på, end hvad jeg gjorde i går. De her bukser, de er fra Bershka. Og det er sådan nogle oversized, ja, jeg ved ikke engang, hvad de hedder. Parachute pants. Og jeg har min en størrelse large. Ej, det synes jeg, der er et ret sejt outfit, det her. Jeg elsker at blande sådan det der meget maskuline med sådan noget lidt feminint. Vi skal lige have nogle sokker på også. Jeg tænker faktisk bare, at jeg vil gå derhen. Jeg tænker faktisk bare, at jeg vil sådan gå rundt i dag, så jeg får en masse skridt. Katrine og jeg, vi skal til et event. Jeg ved ikke, om jeg har fortalt sådan præcis, hvad vi skal. Men det første, det er, at vi skal til et event. Sådan et selvbruner-event. Og det bliver holdt oppe på Russo Pomodoro og på Ilum Rooftop. Så jeg tænker faktisk bare, at jeg går derhen. Sådan, det tager mig 22 minutter-agtigt på gåben. Og man får en masse skridt, så det er dejligt. Måden, jeg engang boede lige over for Ilum, det var sådan
ved en udsigt. Senere er vi blevet inviteret til at spise en frokost på en restaurant, der hedder Restaurant Dej, som ligger i Kødbyen. Så der skal vi også lige hen. Det bliver sådan en sen frokost, fordi det er kl. 16. By the way, den her foundation, den elsker jeg, og især her om sommeren. Det er den her. Hvad er det? Er det Fit Me eller sådan noget? Den er i hvert fald fra Maybelline, og jeg har den i farven 220. Det er bare sådan den perfekte sommerfoundation. Man kan få den i normal. Og så skal vi faktisk også til et event hos Globe Studios, men det er først den her i aften. Så vi skal lidt rundt omkring i dag, og jeg tænker bare, at jeg tager jer med. Men hvis jeg skal gå derhen, så skal jeg gå om cirka 20 minutter, så jeg skal lige skynde mig at få lagt noget makeup, og så vender jeg lige tilbage, når jeg er helt ready. So this is the final look. Jeg synes selv, at det ser mega sejt ud. Altså, vi er bare klar til at gå. Jeg kommer forbi Katrinas lejlighed på vejen, så samler jeg hende op der, og så tager vi videre til Ilum. Så jeg vil bare hoppe ned på gaden nu. Det er vitterligt så varmt. Det er så dejligt vejr, men jeg sidder lige og venter på, at Myrna kommer ned, og så skal vi egentlig bare mod Ilum. Hey, stilet. Thank you so much on YouTube. Yay. Skal jeg besøge det? Eventet kalder mod Ilum. Nå, det var godt, du vlogger, så kommer der en lige vidt op. Ja. Om sider. Jeg har været ved at dø af min eksamen. Den er faktisk næsten dræbt. Hvornår har du sommerferie? Næste fredag. Og så er du Roskilde dagen efter? Halla. På vej op til Ilum Rooftop, The Blonde Girls. I kender os. Thomas A. Edison, the inventor of the phonograph, has never before... Vi kommer op til eventet nu, og det er med mad og det hele. Det vidste vi faktisk ikke. Man ved det aldrig helt. Nej. Man ved det faktisk aldrig helt. Vi skal også ud og spise kl. 16, ja. Så vi havde ikke lige forventet det om mad. Ja, vi må lige være lidt praktisk. Det kan også være, at vi bare kan dele noget på dig, hvis vi overhovedet ikke er. På dig. Men det er hyggeligt. Bedste olivener her på Resto Pomodoro. Det her er min livret. Kan du huske, at jeg ikke kunne lide det? Mm-hmm. Nu kan jeg godt. Det var sådan en proces, man skulle lære at kunne lide det. Og du elskede det bare. Du var også lidt en kredsenpind som lille. Mm. Det smager så godt. Prøv lige at overveje en bruschetta. Ej, det kan jeg ikke her. Jamen, hvor ser vi? Nu er vi gået hele vejen fra Ilum, og nu er vi i Kødbyen, så det er også en lang rute. Men det er så varmt. Kan du forklare, hvor varmt det er? 23 grader, fuld sol, uden vind. Men det føles som 26-27 grader, altså det er så varmt. Puha, men vi klager slet ikke. Mig, der bare giver en fuldt detaljeret beskrivelse. Yeah. Så vi er på vej hen til en restaurant, der hedder Dej, fordi de har inviteret os ind til at få noget lækkert mad derinde. Så det glæder jeg mig vildt meget til at prøve. Vi har mad derfra. Ja. Men må vi selv må bestemme, eller om de har planlagt det derinde? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Jeg håber, vi selv må bestemme. Det finder vi ud af. Klokken er nu blevet lidt over 16, og Myrna og jeg, vi sidder nu her på restaurant Dej. Det er som sagt en restaurant, der ligger her i Kødbyen. Og vi har simpelthen... Og de har simpelthen været så søde at invitere os, så vi må faktisk bare bestille, hvad vi har lyst til. Så man kan få en masse lækkert italiensk primært. Sådan, der er pizza og en masse sådan nogle appetizers. Så jeg vender lige tilbage, når vores mad er kommet, og vi har besluttet for, hvad vi skal have. Nu er vores mad kommet, og vi har bestilt den her. Hallo? Vi har bestilt en lækker kartoffelpizza. Så har vi bestilt sådan noget carpaccio-lignende. Så har vi bestilt en bøffel mozzarella med noget tomatsalat indenunder. Og så har vi bestilt nogle grønne peberfrugter her, og nogle lækre marinerede olivener. Og det er de gode, fordi de store grønne. Så det ser simpelthen så godt ud, og jeg tænker, at vi skal prøve at smage det. Jeg svæver, den her pizza den smager så godt. Mums. Nu har vi lige spist mad hos dig, og nu skal vi faktisk videre til et andet event i dag. Det er til Globe Studios. De har sådan en pop-up shop her i København, som vi skal lige hen til. Og vi går og tager billeder på mit lille kamera her, som jeg har købt. Det er sådan en lille digital gammel Canon kamera. Skal jeg lige vise dem? Det er så det, var, ikke? Det der er fucking godt. Det var sådan, det var med blitz. Altså, hvis du ikke poster det, så gør jeg. Okay. Sådan er det. Ej. Det er så cute. Living life young and free in Copenhagen 2023. Young and free. Hey. Vi skal faktisk med metroen nu til Trianglen, fordi det er der, den der pop-up shop er. Og den her video er jo i samarbejde med Naked, så imens vi lige tager derhen, så kan I lige se mit Naked-indslag her og se, hvad jeg har fået bestilt i denne måned. Og så kommer I tilbage til vloggen direkte efter. Og så er vi nok kommet frem til pop-up event med Globe Studios.
Så nu er det blevet tid til månedens naked haul. Jeg ved, at der er rigtig mange af jer derude, der godt kan lide det her. Og det er jeg bare glad for. Og jeg har som sagt altid også en rabatkode til jer. Det er som sagt altid også Madsen. Og rabatkoden den giver nye kunder hos Naked 30% rabat og tidligere kunder 15% rabat. Her er det bare lige vigtigt, at du logger ind eller opretter dig som bruger, så du ligesom kan se, hvor meget rabat du egentlig kan få. Det hele vil også stå ned i beskrivelseboksen, og der vil også være links til alle de items, som jeg kommer til at vise jer. Men jeg har bestilt sådan en stor bad boy her, og der er en masse fede items nede i, som jeg glæder mig rigtig meget til at unboxe. Det kan jo være, at I får lidt inspiration af, hvad jeg har valgt, men jeg kommer i hvert fald til at unboxe den, og så viser jeg også tøjet på, imens jeg snakker om det. Lad os egentlig bare komme i gang. Vi kan se. Det første, jeg hiver op her, det er et sæt, og vi starter lige med nederdelen her. Nederdelen er den her brune nederdel, og hvis I lige vil få en fornemmelse af, hvordan stoffet er, så ser det sådan her ud. Jeg har den her i en størrelse 38, og så matcher den også til den overdel, som jeg har bestilt. Overdelen, den ser nemlig sådan her ud, og jeg har faktisk samme overdel bare i hvid, og den er jeg så glad for. Det er sådan en wraparound bluse, som man binder, og den sidder seriøst så godt. Jeg har den her i en størrelse 38, og så synes jeg også bare, det er fedt, at man har sådan nogle sæt, man kan have på, til hvis man skal være gæst til en eller anden fest, eller du ved, sådan et eller andet, hvor det skal være lidt finere i det. Så elsker jeg i hvert fald at have sådan nogle her sets. Det gør i hvert fald, at jeg ikke har nær så meget tøjkrise, når jeg så skal til sådan nogle ting. Og det er jo bikini season, så jeg har selvfølgelig også lige bestilt en bikini i den her omgang. Jeg har ekstremt mange bikinier fra Naked, og de har generelt nogle virkelig fede bikinier. Det er en gul bikini den her gang. Materialet er det her materiale. Jeg elsker, at det sådan rynker lidt. Ja, og den her, den prøver jeg altså ikke lige på jer, men jeg håber sådan, I kan fornemme det. Man binder den i hvert fald her i siden, og den ser bare virkelig flot ud. Jeg elsker underdelen, der er sådan her. Og underdelen her, den har jeg i en størrelse medium. Og så har vi også overdelen, og den her, den er lidt anderledes, fordi det er ligesom sådan en overdel, der er meningen, at du har den på sådan her. Hvilket vil sige, at den ligesom går rundt om her. Og det synes jeg er så flot at få virkelig sådan ens barm til at sidde flot. Så har jeg bestilt et par bukser, og det er de her lidt grønne beige grå bukser. Jeg kan ikke helt finde ud af farven. Men jeg har dem i hvert fald i en størrelse 40. Og så er det bare sådan nogle normale kontorbukser. Så jeg glæder mig til at se, hvad de her de kan. Så har jeg også bestilt en langærmet bluse. Den her, den har jeg bestilt i en størrelse medium. Og den har sådan en sej detalje, hvor at der ligesom er hul hele vejen igennem ned her. Jeg synes i hvert fald bare, at det er fedt at have sådan nogle normale langærmet basic trøjer. Men at der så lige er den her detalje, det synes jeg kan et eller andet. Så har jeg bestilt et par store baggy bukser. Og jeg synes altid, det er lidt specielt med bukser. Dem her, dem har jeg bestilt i en størrelse 38. Måske ved I, at jeg plejer altid at bestille i en størrelse 40. Netop for sådan at gøre dem lidt oversized. Men dem her, dem tror jeg faktisk allerede er oversized i sig selv. Så dem har jeg bare bestilt i en størrelse 38. Så har jeg også bestilt et par hvide jeans. Og de her, de har sådan nogle detaljer nede på knæene. De har i hvert fald sådan nogle syninger, der går sådan lidt sjovt. Men det burde også være sådan nogle store baggy jeans. Og dem her, dem har jeg så valgt i en størrelse 40. Men de har også en rigtig flot hvid farve. For jeg kan godt lide, når jeansbukser har sådan lidt en knækket hvid farve, og de ikke er sådan helt hvide. Og det har de her nemlig, og jeg håber virkelig, de sidder godt dem her. Og det sidste, jeg har vist jer, det er sådan en slags jakke. Jeg synes virkelig, at den her, den så så sej ud. Altså, jeg synes virkelig, den er flot designet. Inde på hjemmesiden så den i hvert fald mega sej ud. Jeg har den i en størrelse 40, og der er faktisk skulderpuder i, kan jeg mærke. Men jeg kan virkelig godt lide kraven på den her, så den er sådan lidt crop. Og så har den også nogle flotte brune syninger, som jeg også synes gør en vildt fed detalje. Så det var faktisk alle de ting, som jeg har bestilt den her måned. Jeg håber måske, I fik lidt inspiration, og så husk, at der selvfølgelig vil være links ned i beskrivelseboksen. Min rabatkode vil være gyldig i en uge, fra den her video kommer op. Så ja, jeg synes egentlig ikke, jeg skal tage jeres tid længere. Jeg synes egentlig bare, at vi skal fortsætte med vloggen. Double camera. Klokken den er blevet 7:45 nu, og vi har været til event, andet event i dag, og det var så hyggeligt, det var hos Globe Studio, som sagt, at vi har fået nogle lækre tøjting. Katrine, hun skal noget nu, og jeg tænker bare, at jeg skal hjem. Så ses igen snart. Det gør vi. Nå, jeg har lige sagt farvel til Myrna, og jeg har simpelthen besluttet mig, at jeg går den hele vejen hjem. Det tager sådan 48 minutter, og det er 3,1 eller noget kilometer, men jeg tænker bare, at det er hyggeligt, fordi det er sommer, det er godt vejr. Altså sådan, jeg går bare her, så kan man bare lige gå, og så kan man også lige forbrænde nogle kalorier, og sådan. Det er bare sådan hyggelig tur hjem. Jeg skal videre lige bare livet. Og lige nu befinder jeg mig på Østerbro, så jeg skal bare fra Østerbro til Vesterbro. Så
er jeg lige kommet hjem, og klokken er nu blevet 10 minutter i 9. Det vitter lidt stadig helt lyst og mega dejligt varmt udenfor. Det er så luksus. Men i hvert fald, jeg har nu gået 12.474 skridt i dag. What? Og inde på min livesum, så siger den, at jeg har forbrændt 441 kalorier. Bare på at gå 12.000 skridt. Lukkeren. Så ja, som belønning har jeg lige købt mig en lille is. Sådan en solbærstang her. Ej, den er så god. Det har altid været min yndlingsis sammen med den der Magnum hvid chokolade jordbær indeni. Mm. Men det er det der syltetøj, solbærsyltetøj indvendigt, der gør, at den er så god, den her, synes jeg. Så den vil jeg lige spise, og så vil jeg sætte noget Bachelorette på mit fjernsyn. Mm. Okay guys, så klokken er lige præcis blevet 23 nu, og jeg har bare lige siddet på min computer indtil nu. Jeg har virkelig meget arbejde, som sagt, fordi at jeg har en masse ting, der skal sådan planlægges, inden jeg skal ud og rejse. Men så har jeg faktisk også siddet inde på sådan Google Maps, fordi at min kæreste har oprettet sådan noget fælles maps, hvor man ligesom kan gå ind og sætte sådan nogle pinpoints, hvor man gerne vil hen. Så sådan, jeg har siddet og undersøgt lidt sådan både Bali og Vietnam og Singapore med sådan steder. Han havde også sat sygt meget ind. Jeg søgte bare sådan på TikTok, og så søgte jeg bare for eksempel sådan Vietnam places to visit, og så kom der vildt meget mega fedt op. Så jeg sidder og sådan pindede det inde på den der map, fordi så har min kæreste sagt, at så kan vi bare sådan se, hvor i hvilke områder der er mange ting, vi gerne vil se, og så kan vi jo tage nogle overnatninger der, sådan, så vi får se de ting, vi gerne vil se. Og det er både sådan restauranter, seværdigheder, seje ting. Oh my god, så fandt jeg også ud af, i Vietnam, så kan man sådan, det er sådan en rutsjebane. I skoven ligner det udendørs, hvor man bare sådan rutsjer igennem skoven. Oh my god, det skal jeg prøve. Min kæreste og jeg er jo sådan to rigtig store vandhunde, og han kan virkelig godt lide at springe for vipper, vandrutsjebaner og muligt. Det kan jeg også godt lide. Jeg kan dog ikke lige springe så sygt for vipper, som han kan. Altså, hvad han ikke kan lave at springe, det er helt sindssygt. Og han gør det bare, han er bare overhovedet ikke bange, jeg forstår det ikke. Men sådan noget med vandrutsjebaner og sådan noget, det føler jeg bare aldrig, jeg bliver for gammel til. Og han er lige sådan, så det bliver virkelig sjovt. Vi kommer til at have det så grinende, og jeg kommer som sagt til at filme en masse vlogs. Ej, det bliver så vildt. Det bliver så vildt. Jeg glæder mig så meget til alt det, der kommer til at foregå, og det, der kommer til at ske. Og måden, at den her video kommer op, så skal jeg vildt rejse. Men i hvert fald, jeg vil få fjernet min makeup, jeg vil lige få vasket min hud, og jeg vil lige få børstet mine tænder. Og så vil jeg egentlig bare hoppe ind i sengen, fordi at i morgen er det fredag, det er hverdag. Jeg tror, jeg går op løber en tur. Jeg begynder at løbe sådan en tur på 5,5 km, og jeg er mega stolt. Så det løber jeg, og så er det egentlig bare arbejdet, der kalder. Og så skal jeg faktisk også ud og spise middag med mit agency, så det bliver mega hyggeligt. Så ja, det er hvad der står på i morgen, men jeg vil egentlig bare hoppe i seng. Og så vil jeg sige tusind tak, fordi du har set hele vejen hertil. Husk, at jeg har den her rabatkode til Naked. Det hele kommer også til at stå ned i beskrivelsesboksen. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv. Vil være gå ned i kommentaren og skriv, hvor du skal rejse hen den her sommer. Og hvis du ikke skal rejse nogen steder hen, så bare skriv, at du skal være i Danmark, eller hvis du skal til en eller anden by i Danmark. Whatever. Jeg vil bare vildt gerne vide, hvor I skal hen i den her sommer. Eller hvor I har været. Det kan også godt være, at I har været ude at rejse. I don't know. Men så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil. Og så vil jeg selvfølgelig like-reacte din kommentar. Like den her video, og hvis du ikke har abonneret på min kanal i forvejen, kan du selvfølgelig bare gøre det. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer, og på næste måde. Hej hej!